Denne film er lavet med henblik på at lade et menneske tage sin stemme. I filmen følger vi en ung mand med cerebral parese, som fortæller om, hvordan vinterbadning giver ham en følelse af at være en medborger med hans funktionsnedsættelse. Han oplever sig selv som individ og en del af et fællesskab. Det bidrager til et meningsfuldt hverdagsliv. Under disse optagelser møder vi en midaldrende kvinde med sklerose. Vi oplever, at vinterbadning bliver brugt som et værktøj til at overvinde små sejre for alle slags mennesker. Vi bliver inspireret af hendes ro og hendes historie. Hun holder af at bade året rundt 3 gange om ugen. Gennem denne film vil vi lukke jer ind i den unge mands tanker og følelser om hans krop og hvordan den er til. Jeg er bange for at blive bitter i fremtiden. Bitter over ikke at kunne gøre det, andre kan. Bitter over den smerte, jeg ved venter mig i fremtiden. Det er udmattende at forestille sig en fremtid, når man ved, hvilke konsekvenser den vil bringe med sig. Når jeg vinterbader, gør jeg det, fordi jeg er et almindeligt menneske, og for ikke at fokusere på fremtiden, men på hvilken sejr det er lige nu. Min krop og handicap føles som elefanten i rummet, som noget udsagt, som ingen tør italesætte. Måske fordi de har ondt af mig, og er bange for at såre mig. De andres kroppe bliver til min. De blidt hjælper mig med de ting, min hjerne vil have mig til, men min krop ikke vil lade mig gøre. De kender mig, forstår mig og bliver næsten som usynlige, når de forstår mine signaler og hvad min krop vil. Ej, vennerne, vi kommer jo slet. I vandet føler jeg mig vægtløs. Jeg føler, at jeg svæver og flyder på samme tid ind i en drøm om en krop, jeg kan mærke. Den gør ondt, den lever, den prikker. Det er ikke fordi det er dejligt, men smerten er bevis på, at jeg er min krop. I øjeblikke som dette glemmer jeg handicappet. Her er bare et menneske, i en krop, i noget vand. Her føler jeg mig som mig. Menneskerne omkring mig hjælper mig med at forstå mine behov. Jeg har selv valgt at bade, ligesom de 2 andre. Jeg prøver at finde ud af, hvad et meningsfuldt liv er, og vinterbadning er et skridt i den vej. Jeg har udfordringer, men jeg har ikke lyst til at fokusere på dem. Se på mig. Jeg er et menneske, der nyder samværet med andre. Jeg er ikke handicap. Jeg er et menneske og en krop, som har et handicap. Jeg trækker ud. Ej, hvor er vi seje.